Beacom & Co. er en virksomhed, der er todelt. Vi er et bureau. Vi hjælper virksomheder med markedsføring. Og så er vi sekundært også et videnshus. Det kommer til udtryk gennem kurser, foredrag og konsulentopgaver. Vi samarbejder med Dania om at udbyde kurser i digital markedsføring. Og det er så målrettet til alt fra medarbejderen i den store organisation, den lille organisation, iværksætteren eller måske den jobsøgende, der søger forbedringer til sit CV. Vi oplever i det her samarbejde nogle vigtige parametre. Fleksibilitet for eksempel. På det administrative niveau, det er ved tilmeldinger, så er det jo ekstremt rart at have en samarbejdspartner, der lynhurtigt, agilt sørger for at tilpasse sig, så vi kan få folk ind på kursus for eksempel. Så er der på ledelsesniveau i den anden ende, at man er visionær, at der tænkes innovativt. Vi kan jo godt lide som kursusudbyder, at vores samarbejde også stiller nogle spørgsmål. Gør vi det på den rigtige måde? Gør vi det på den mest moderne måde? Og således har vi i det her samarbejde oplevet nogle tiltag, som er ikke nødvendigvis følt hos os, men hos vores samarbejdspartner. Og det er så fedt at mærke, at vi trækker i samme retning. For så når vi hen, hvor det skal hen. Vi laver de bedst mulige kurser og efter videreuddannelse.